Jeg vil gerne bevise sætning 25. Jeg starter med at skrive den ned, og derefter så forklarer jeg den. Okay. I et koordinatsystem findes der to vektorer, nemlig vektor A og vektor B, og de er begge to forskellige for vektor 0. Vinklen mellem vektor A og vektor B betegnes på følgende måde og beregnes ved følgende formel, som er cosinus til v er lig med prikproduktet af vektor A og vektor B over længden af vektor A gange længden af vektor B. Jeg vil gerne starte med at tegne en skitse, hvor jeg sætter 3 tilfældige punkter, som jeg kalder P, Q og R. Og de her punkter, de svarer til en trekant. Jeg vil så gerne bestemme mine sider i trekanten, hvor jeg siger, at min side R, den svarer til længden af vektor A, og min side Q, den svarer til længden af vektor B. Og så vil jeg gerne bestemme min side R til Q, som nemlig er den her vektor. Og den svarer altså til længden vektor R til Q. Den svarer altså til minus vektor B plus vektor A. Så jeg siger altså minus vektor B plus vektor A. Og det er det samme som vektor A minus vektor B. Og så er min side R nemlig lig med længden af vektor A minus længden af vektor B. Vi ved fra trigonometrien, at når man skal bestemme vinklen i en trekant, så kan man benytte sig af cosinusrelationerne. Og det er det, jeg gerne vil gøre nu. Så jeg bruger altså cosinusrelationerne A i anden er lig med B i anden plus C i anden minus 2BC gange cosinus til A. Jeg benytter så denne her formel på min trekant, og så får jeg altså P i anden er lig med R i anden plus Q i anden minus 2RQ gange cosinus til V. Hvor altså mit V, det er lige med vinkel P, som I ser her. Og når jeg så gerne vil udtrykke min formel ved vektorerne, så siger jeg altså længden af vektor A minus længden af vektor B i anden, så siger jeg længden af vektor A i anden plus længden af vektor B i anden minus 2 gange længden af vektor A gange længden af vektor B gange cosinus til V. Her har jeg altså min formel udtrykt ved den her trekant. Så har vi en regneregel inden for vektorer, som vi kalder regneregel 6. Og den lyder på følgende måde. Længden af vektor A minus længden af vektor B i anden er lig med længden af vektor A i anden minus 2 gange prikproduktet af vektor A og B plus længden af vektor B i anden. Og vi kan så se, at det her led, det svarer til det her led. Det vil så sige, at det her led, det er lig det her led. Og vi sætter dem så lig hinanden. Så siger vi,
så siger vi længden af vektor A i anden minus 2 gange prikproduktet af vektor A og B plus længden af vektor B i anden. Det er slimet det her led, og det skriver jeg også ned. Længden af vektor A i anden plus længden af vektor B i anden minus 2 gange længden af vektor A gange længden af vektor B gange cosinus til V. Vi kan nu se, at vi har nogle led, der kan gå ud med hinanden her. Og det er så længden af vektor A i anden og længden af vektor A i anden, der går ud med hinanden. Og vi har så længden af vektor B i anden og længden af vektor B i anden, der går ud med hinanden. Og det vi har tilbage, det skriver jeg så ned her. Det er minus 2 gange prikproduktet af vektor A og B. Og det er på det her led minus 2 gange længden af vektor A gange længden af vektor B gange cosinus til V. Vi vil så gerne have cosinus til at stå alene, så det svarer til den her formel, vi har heroppe. Og det gør vi så ved, at vi dividerer med det her led på begge sider af lighedstegnet. Og så ved vi så, at minus 2 og minus 2 går ud med hinanden, og så står det så på følgende måde. Prikproduktet af vektor B og A over længden af vektor A gange længden af vektor B limet cosinus til V. Hvor vi altså ved, at vektor A er forskellig fra nulvektoren, og vektor B er forskellig fra nulvektoren. Og hermed har jeg bevist sætningen.